Vi har hos Bjergarkitektur altid ønsket at se tingene i et mere holistisk perspektiv, men har aldrig rigtig haft mulighed for at gøre dette i en tid, hvor bygninger allermest ses som lukkede statements eller afsluttet i deres egen lille boble, uden en rigtig forhold sig til sted, miljø og samfund. Så derfor er Cradle to Cradle, eller rettere det meget positive livssyn og miljøbevidste designønske, der ligger bag, et naturligt skridt videre i en proces, som Tegnestuen har været inde i igennem de sidste mange år. For os er det at være energi- og miljøbevidst ikke noget, vi ønsker at lægge ned oven i udviklingsprocessen. Og det er bestemt ikke noget, vi ønsker at trække ned over hovedet på hverken bygherrer eller projekter midt i processen. Fordi der var en eller anden, der kom til at tænke på, at vi skulle være klimarigtige. For os er det at være energibevidst en naturlig, positiv tilgang til at ville gøre tingene anderledes. Og en holdning, som vi ikke ønsker at gå på kompromis med. Og en holdning, som vi ønsker, at fremtidige bygherrer, der kommer til os, ved, at vi står indenfor, og ved, er en integreret del af vores rådgivning. Så ja, for os er Cradle to Cradle en spændende og positiv tilgang til de udfordringer, som vi står i branchen og i samfundet i dag. Og en positiv ideologi, som vi ønsker at integrere på alle planer i firmaet fremover.